Har du brug for et website, en webshop eller måske et nyt CV, så se lige her. Du kan nemlig få det hele, og med kun ganske få klik. Hvordan? Klik på webshop og opret din helt egen butik på nettet med masser af muligheder. Klik på hjemmeside, så du hurtigt kan få din helt egen hjemmeside. Eller klik på CV. Her får du også et website, inklusiv 50 visitkort. Vi kan selvfølgelig også klare andre og større opgaver til en fordelagtig pris. Når du opretter et CV, opretter du samtidig et website. Først vælger du, hvordan det skal se ud. Så vælger du et godt domænenavn. Derefter kan du selv designe dit visitkort. Og til sidst vælger du, om du vil betale over 12 eller 24 måneder. Du kan også se et eksempel på dit CV, inden du bestiller. Du vælger selv, hvad dine besøgende skal se på din hjemmeside. Det kan være et logo, links til din Facebook- eller Twitter-profil og meget andet. Tryk på Checkout. Lad det hele simre i under 48 timer, hvorefter du får besked, når det hele er klar. Enkelt, synes du ikke? Besøg os på Facebook og giv din mening til kende. Har du spørgsmål eller ønsker en skræddersyet løsning, så kontakt os via anamedia.dk. Anamedia. You think it, we do it.